Næsgaard i morgen, som er et hold, vi har mødt en gang før, hvor desværre taber. Men ja, vi vil gerne måle os med de helt store hold, fordi vi også ser os selv som et tophold, da vi har mange rigtig dygtige spillere. Og ja, så derfor vil vi gøre alt for at få de 3 point med hjem i morgen. Ja. Ja, en svær kamp, hvor vi sidst lukker et par mål ind, som ikke skulle være gået ind. Så her i morgen, der skal vi stå meget mere kompakt i forhold til, hvad vi gjorde sidst. Og så håber vi selvfølgelig på, at vi laver flere mål end dem og tager de 3 point med hjem. Ja, vi skal bare stå godt i forsvaret, og den her gang, så tror jeg, at vi er meget mere forberedt. Vi har spillet nogle gode kampe her på det seneste. Og hvis vi bare, som sagt, så tæt og lukker ned for dem, så skal vi nok kunne tage dem.